i Danmark. Nu kan det sgu ikke blive mere åbenlyst, hvordan at statens social og politisk forfølgelse af mig, Stephen Bell, er fuldstændig uproportional og fuldstændig udenom alle normer og retsprincipper i et hvilken som helst samfund. Ikke blot i et såkaldt demokratisk retssamfund, som de siger, vi lever i her i Danmark. Og man kan nu se, hvordan statens kampagner de bliver lanceret, både som at være de her evige propagandakampagner og sejr, som der kører. Men selve den her situation bliver også brugt som en afledningsmanøvre, fordi man har netop set, hvordan efterretningstjenestens chef på FE, altså vores efterretningstjeneste, i udlandske henseende netop har siddet varetægtsfængslet i over en måned. Og den her historie, den har været kendt blandt de internationale efterretningstjenester i verden, og her blandt Danmarks samarbejdspartner i USA osv., hvilket også er Danmarks, under programmet, så er Danmarks statens og PET samarbejdspartner også den amerikanske stat og CIA og NSA, som der netop har været lækage omkring. De er nøjagtigt de samme samarbejdspartnere også i programmet. Og det, der har været nogle historier over det senere stykke tid, som man nok formoder er chefen for efterretningstjenesten, som har lækket dem til medierne. Og det er jo en historie, som blev hørt i går og også tidligere. Men i går hørte man omkring den her fængsling. Så det er ikke så mærkeligt, hvordan at deres kampagner i forhold til programmet og deres evige hets og sociale og politiske forfølgelse af mig over de her dage, hvor den her historie den skulle være groundbreaking, de bliver forstærket, kan man sige. Og så kan man så se, hvordan man bruger selve programmet og den her politiske forfølgelse af mig som en afledningsmanøvre fra den her historie om efterretningschefen for en dansk efterretningstjeneste, der har siddet i fængsel i over en måned under nogle forræderiparagraffer, som der nu er for retten, ikke? Og det er jo en stor sag, og det ser jo ikke særlig godt ud for efterretningstjenesten og den danske stat i deres udlandske samarbejdspartners øjne. Så herfor vil de selvfølgelig gerne fjerne opmærksomheden fra den her historie. Og det gør de blandt andet ved at gøre de her kampagner imod mig, Stephen Bell. Og så vidt jeg kan forstå på Danmarks Radio P3, så skulle min såkaldte familie også være indblandet i alle de her fortællinger, som efterretningstjenesterne de udlægger og laver virtuelle filmfabrikationer omkring, så vidt jeg kan forstå. Og så Danmarks Radio, som er propagandaarmen til efterretningstjenesterne i de her dage, du kan ikke stille et stykke papir imellem efterretningstjenesten og Danmarks Radio i forhold til udgivelse af statens informationer. Altså det er så skræddersygt, som noget det kan være. Så altså, styret og kontrolleret er Danmarks Radio, og det var så vores Lassands Radio. Fuldstændig partisk og fuldstændig i samarbejde med staten og efterretningstjenesten i alle statens interesser. Og så er det så, at man kan høre, at der bliver udgivet alle mulige fantasifulde og totalt ekstremt perverterede og bizarre propagandafortællinger om mig, Stephen Bell, og min såkaldte familie. Og det er meget fokuseret på min far eller far i det hele taget. Og i den forbindelse skulle der være sket alle mulige mystiske og mærkelige ting, som er mig fuldstændig uvidst, men som staten selvfølgelig er så skråsikker på, at de selvfølgelig bare udgiver dem til alt og alle. Og det er selvfølgelig slet ikke noget med, at de skal miskreditere mig eller få opmærksomheden væk fra den her historie om efterretningstjenestens chef, som jeg netop har nævnt. Men det er selvfølgelig bare fordi, at staten og Danmarks Radio de yder en god public service. Altså, hvor naiv skal man være efterhånden for at tro på de her propaganda og psyops? Altså, det her det er udelukkende psykologisk information, psykologisk informationskrigsførelse, som der bliver ført på det højeste plan. Og igen og igen, det er de samme temaer. Det er jo ikke første gang, at de her temaer eller andre har været op i programmet. Altså det er primært de samme temaer, som går igen og igen og igen og igen. Der er aldrig nogen konklusion på det, men status quo eller en forværring
af situationen, kan man sige, i forhold til, at vi mister vores rettigheder, og staten, de giver dem selv flere og flere beføjelser, der er fuldstændig uden om alle normale normer og retsprincipper, som jeg siger, og dermed totalt i strid med lovgivningen og vores rettigheder, ikke blot bare mig og mine rettigheder, men hele befolkningens rettigheder. Er det jo fuldstændig galve, Mathias, at efterretningstjenesten på den her måde fører social og politisk forfølgelse af en borger, som ikke har gjort noget forkert. Og jeg ved godt, at de altid siger, at jeg er skyldig i den ene og den anden strafferetsforbrydelse. Altså, de laver jo ikke andet end at beskylde mig for de mest grove sædelighedsforbrydelser, man kunne forestille sig, så vidt jeg også kan forstå. Men i det her program, der har stået på i 14 år, og der har aldrig nogensinde været en sigtelse imod mig. Og jeg har søgt aktindsigter og indsigter ved alle landets 12 politikreds, og jeg har delt de her informationer til alle, og alle kan bare gå ind og kigge på, hvad for en historik jeg har. Altså ikke blot bare de ting, som jeg har været dømt for, men også ting, jeg har været under investigation, hvor nu mister jeg lige det danske ord, men under undersøgelse for, altså ting, jeg har været mistænkt for, alt og alle ting, som der er relateret til mit navn og personnummer. Det fremgår af de her informationer. Jeg har skrevet til Justitsministeriet og bedt om at blive afhørt. Jeg har ringet til Justitsministeriet, bedt om at blive afhørt og spurgt om sagsnummer på en eneste af de her sager, som jeg på et dagligt og systematisk plan over den her lange, lange årrække er blevet skyldiggjort for udenom landets domstole og retssystem. Men selvfølgelig, der er jo ikke nogen sager, når det kommer til virkeligheden, når det kommer til det officielle retstilstand. Men når det handler om efterretningstjenesten og statens udenomlovens anklager og påstande og propagandakampagner, så er jeg jo Danmarks Hitler. Altså, der er jo simpelthen ikke det, jeg ikke har gjort, og der er simpelthen ikke det perverterede seksuelt forhold, som staten ikke har masse propaganderet, som jeg ikke er skyldig i. Eller der er simpelthen ikke det forhold, som jeg ikke har anerkendt i form af, at jeg er i form af, at jeg har sagt, at en motor er tilgængelig, eller jeg har solgt en Hot 50 for et bestemt årstal eller et eller andet. Altså, det er jo sådan noget, vi er ude i de mest mystiske ting, hvorpå staten siger, at jeg skulle have kendt det ene og det andet forhold, eller i min søvn, jeg skulle have tilstået alle de her ting i min søvn, imens jeg i virkeligheden og her i den vågne verden i virkeligheden ikke har den store indsigt i de specifikke forhold, som jeg egentlig skyldiggør sig anklages for på en daglig basis. Men i stedet her i den virkelige verden, så har jeg til trods for de her omstændigheder etableret en lille enkeltmandsvirksomhed, som staten er lige siden etableringen prøver på at sabotere ved at prøve på at få, ligesom de har fået mig smidt ud af en bolig på Skovbovej, og nu er de i gang med at prøve på at få mig smidt ud af den her adresse ved at og prøve på at influere kommunen til at sige, at jeg har en scooter-reparationsbutik eller en mekanikerbutik, hvor folk lige kan komme og sætte deres scooter, og jeg så reparerer dem, mens jeg i virkeligheden bare driver en lille hobbyvirksomhed, hvor jeg har en webshop, hvor jeg bygger nogle små totaktsmotorer og sælger dem på nettet. Altså, det kan slet ikke sammenlignes med det, som de påstår. Og ikke nok med det, at jeg bare driver en lille enkeltmandsvirksomhed, og det slet ikke er på et højt basis, så forhindrer staten jo 95% af tiden alt mit salg. Og i den forbindelse laver de alle mulige kampagner, lige så vel som de gør mod mit navn, så gør de det også mod mit ry og omdømme i forhold til mine egenskaber til at bygge kvalitetsmotorer og scootere. Og det har man netop set her over de sidste dage, hvor der også har været en kampagne, hvor de tilskynder typiskvis teenager til at angribe mig og mine annoncer fuldstændig uprovokeret. Og så når jeg så forsvarer mig selv og mine annoncer, så er det mig, der sviner folk til og det ene og det andet. Og jeg så formår at udlægge sagen på sådan en krystalklar måde, at folk de kan se, hvor fuldstændig absurd statens had og foragt er imod mig, Stephen Bell. Og det er alene fordi, at jeg trodser deres interesser. De vil jo gerne have, at folk skal opfatte mig som at være en anden total fucking blød lemming, der ikke kan finde ud af det mindste, og jeg bare i stedet sidder med pisser og lort ud af mig selv og begår mig, har alle mulige perverterede forestillinger, og jeg driver alle de her forestillinger, som staten lægger ud i deres propagandakampagner, dem lægger jeg ud i livet, og det er der bare tonsvis af beviser på, fordi det siger staten. Altså, det er her, vi er ude,
Og nu skal jeg til at træne igen, ligesom jeg, fordi jeg ikke kan kunne noget tid, fordi jeg har haft alverdens skader. Så kan man diskutere, om de her skader, de er blevet enten er blevet til, eller de minimum er blevet forværret, som følge af, at jeg altid under en eller anden form for elektromagnetisk bestråling. Fordi altså programmet, det har jo også meget med elektromagnetiske våben at gøre. Det er ikke noget, at jeg kommer så meget ind på, men der bliver brugt alverdens eksotiske teknologiske kapaciteter, som staten har igennem deres internationale samarbejdspartnere over i USA. Men det kan måske komme ind på en anden gang, men det jeg vil sige, det er, at nu skal jeg til at træne igen, og jeg træner thai-boksning, jeg skal træne boksning nu. Og her vil man igen se, hvordan de prøver på at få mig smidt ud af klubben ved at beskylde mig for enten at spare for hårdt, eller sige, at jeg går med pisser og lort ned ad benen, eller hvad andet det må være. Ellers vil de gå til nogle lidt mere svinske måder, hvor de vil opfordre folk til at lave anklager mod mig for en eller anden form for sædelighedsforbrydelse, eller hvis det ikke er en direkte forbrydelse, så vil de insinuere, at jeg har gang i et eller andet seksuelt perverteret. Ligesom man kan høre, at de her kampagner, de omhandler i radioen, det er sådan noget totalt mystisk, seksuelt perverteret ting, som staten siger, at jeg begår mig med, eller har begået mig med, selvfølgelig uden at fremvise det mindste bevis. Lidt nøjagtigt, som de gør med deres falske anklager om sædelighedsforbrydelser, som hverken politiet eller justitsministeriet eller anklagemyndigheden vil stå ved, når det kommer til officielheden. Det samme gør sig gældende med i forhold til alle de her falske fortællinger, som bliver udlagt og genfortalt dagen lang på Danmarks Radio P3, som man kan se blot bare i dag og mange andre dage tidligere. Og jeg kan ikke gøre så meget andet end en gang imellem lige at lave en video. Det er ikke noget, jeg gider at gøre for tit. Og så kan jeg selvfølgelig bare fremvise mig selv i virkeligheden for den, jeg er. Og virkeligheden er bare 100 gange stærkere end det her totalt fucking nonsens, som bliver massepropaganderet af de her statskræfter efter.